Jeg vil forsøge at sige noget om grænseovergang. Jeg skal tage til det. Med indre produkt. Så det, som er min situation, det er, jeg har to funktioner, lad os kalde dem f og g. De er defineret fra a ind i r i m. Det kan vi sige, a, definitionsmængden, er en del mængde af r i k. De to konkrete dimensioner er ikke særlig vigtige for argumentet. Og så betragter vi et af de her såkaldte kontaktpunkter for a. Hvis vi så ved, at f af x går mod for eksempel b, og g af x går mod for eksempel c, og a går mod x med x i a, så vil f af x prikket med g af x gå mod b prikket c. Når x konvergerer på samme måde for x i a. Og det lykkedes mig at skrive det her forkert, så lad mig lige få rettet det. Jeg mener selvfølgelig, x går mod a. Så, inden jeg går i gang med beviset, så måske lige en bemærkning. Så de her dimensioner heroppe, som jeg sagde, de er ikke særlig vigtige i argumentet, men det, man lige kan bemærke, det er jo, at hvis m er lige med 1, hvilket sagtens kan tænkes, så er b og c altså ikke rigtige vektorer, de er bare tal. Ikke? Så i virkeligheden så siger den her sætning specielt, at hvis man har to funktioner, som spiller tal ud, og man ved, at de er konvergente, så vil produktet af funktionerne i den sædvanlige forstand gå mod produktet af grænseværdierne. Det er derfor, jeg har skrevet indre i parentes heroppe, fordi det handler sådan set også bare om et almindeligt produkt. Så vi skal forsøge at føre et bevis, og det første jeg vil gøre, det er lige at prøve at regne lidt på f af x prikket g af x, minus b prikket med c. Og grunden til, at jeg regner på den her størrelse, det er jo, at jeg skal ende med at bevise noget om, at f af x prikket med g af x går mod b prik c. Så det vil sige, at jeg skal ende med at vise, at de her værdier er tæt på hinanden. Det vil sige, at jeg skal vælge ende med at vise, at differencen mellem de to tal, jeg har skrevet op, er lille. Og det er sådan set ikke helt nemt at gøre ud fra mine forudsætninger. Så derfor vil jeg lave et lille trick. Jeg vil gøre det, at jeg kigger på f af x prikket med g af x, og så vil jeg se på et led af formen f af x prikket med c, f af x prikket med c, minus b prikket med c. Så lad os lige tænke lidt over, hvad det er, der foregår her. Ikke? Så det, der sker, det er, at jeg tager altså sådan et led her og sætter ind. For det første, så kan man jo se, at det led er tydeligvis 0, fordi jeg har jo taget prikproduktet mellem f af x og c, og trukket det fra og lagt det til igen, så det må jeg selvfølgelig godt, men det er måske lidt mindre klart, hvorfor det er smart at gøre det. Jamen, det der er tankegangen, det er, at jeg vil prøve at samle ledene, sådan så jeg sætter f af x uden for en parentes i forhold til de første to led, så der har jeg altså g af x minus c. Og i forhold til de sidste to led, der vil jeg sætte c uden for en parentes, så der får jeg f af x minus b prikket med c. Så igen, hvad er det, der foregår? Ja, det jeg altså har gjort, er, at jeg har taget de to første led her og samlet dem ved at sætte f af x uden for en parentes. Og jeg har taget de to sidste led her og samlet dem ved at sætte c uden for en parentes. Så igen, det er ikke så svært at se, at det her, jeg gør, er
lovligt, men det er måske lidt mindre klart, hvorfor det er en god idé. Jamen, det kommer næsten nu, så vi ved, at hvis vi ser på det udtryk, vi oprindeligt var interesseret i, minus b prikket med c, så kan det altså skrives som f af x prikket med g af x minus c plus f af x minus b prikket med c. Så derfor kan vi altså se, at hvis vi tager absolutværdien af det, der står her, så er det selvfølgelig absolutværdien af det, der står på den næste linje. Men nu vil jeg gerne have lov at bruge trekantuligheden, så jeg tager simpelthen absolutværdien hvert sted for sig. Og så oven i købet, så går jeg i gang med at bruge Cauchy-svaret. Jeg bruger den to gange, og så kan jeg se, at det her det er så mindre end længden af f af x gange længden af g af x minus c plus længden af f af x minus b gange længden af c. Så lad os lige huske os selv på, hvad er det, Cauchy-svaret siger. Ja, Cauchy-svaret siger, at hvis vi har to vektorer, nu bruger jeg nogle symboler, som jeg ikke har brugt andre steder, så vil absolut værdien af det være mindre end længden af y gange længden af z. Og den bruger jeg simpelthen to gange, hvor første gang, så bruger jeg den på y lige med f af x og z lige med g af x minus c, og anden gang bruger jeg den på y lige med f af x minus b og z lige med c. Så, og nu begynder det faktisk at være en lille smule mere klart, hvad det er, jeg har gang i her. Ikke? Fordi det, der foregår, det er, at jeg ved jo, at det her er sandt. Ikke? Så jeg ved, at f af x går mod b. Det fortæller mig jo, at det led, der står her, er lille. Så derfor må jeg sige, eftersom målsætningen er at overbevise os om, at det led, der står her, er lille, ja, så har jeg faktisk noget fornuftigt at gøre godt med her. Hvis jeg nu er smart, så bruger jeg lige en anden farve her. Så den kan få lov at være grøn. Og hvad så med ledet her? Jamen, hvis vi kigger på det, der står her, så ved vi, at g af x går mod c, så det fortæller os altså, at det led her er lille. Så det vil sige, at de her fire led, jeg har skrevet op på den sidste linje, så er der to af dem, jeg allerede ved er små. Så er der selvfølgelig to tilbage. Det ene, det er normen af c, det er bare en konstant, det er ret nemt at have med at gøre. Det andet, det er normen af f af x. Det er ikke en konstant, så der er vi nødt til at være en lille smule forsigtige, og det er præcis det, der kommer til at ske i det næste del af argumentet. Vi skal prøve på en eller anden måde at få styr på normen af f af x. Så det, jeg vil sige, det er, at jeg vil starte med at vælge et ro større end 0, sådan at følgende gælder. F af x minus b er mindre end 1, når x minus a er mindre end ro, og jeg skal lige lave en ret en trykfejl her, fordi det her det er nej, undskyld, jeg skal ikke række en trykfejl her. Det er rigtigt det, jeg skriver her. Så det første, man kan spørge sig selv, det er, hvordan kan jeg være sikker på, at det kan lade sig gøre at finde sådan et ro? Ja, så lad mig måske lige skrive her det græske bogstav, som staves på den her måde, udtales ro. Hvordan kan jeg være sikker på, at der findes sådan et ro? Jamen, jeg ved jo, at f af x går mod b, når x går mod a. Så det vil sige, det fortæller mig, at givet et epsilon, som plejer at stå her, så kan jeg vælge delta, som plejer at stå her, sådan så pengene kommer til at passe. Ikke? Så det jeg simpelthen vælger at gøre, det er at sige, at jeg tager mit epsilon til at være 1, og så får jeg delta, og det delta kalder jeg for ro. Ikke? Så jeg vælger epsilon lige med 1 for at få en konkret værdi at tale om, og jeg vælger at bruge et nyt symbol, fordi lige om lidt skal jeg have nogle andre deltagere i spil, så det er altså derfor jeg gør det på den måde. Så det, der altså er foregået her, det er, at jeg har bare brugt min information om, at f af x går mod b, til at vælge det her ro på en passende måde for mig. Og hvorfor det? Hvorfor er jeg interesseret i det? Men så gælder jo, det kommer her, så gælder der jo netop, at nu kan jeg sige noget
om længden af f af x. Jeg kan sige noget om længden af f af x ved at bruge det her lægge til og trække fra træk en gang til. Jeg trækker vektoren b fra og lægger den til igen, og så bruger jeg trekantsuligheden og siger, jamen det er jo i hvert fald mindre end f af x minus b's norm plus b's norm. Så det vil sige, at det her det er altså mindre end normen af b plus 1, jeg lige bytter op på rækkefølgen af de to led, når normen af x er mindre end rho. Så det vil sige, at det der er altså foregået her, det er, at jeg har sikret mig, at normen af f af x ikke er alt for stor. Den er højst normen af b plus 1, hvis jeg ved, at x, der skal ikke stå x, der skal stå x minus a. Ej, må jeg hellere skrive lidt pænere. Når jeg ved, at x minus a's norm er mindre end rho. Så hvad er så pointen med det? Ja, pointen er med det, at så kan jeg på en eller anden måde få styr på det led, der står heroppe, fordi nu ved jeg jo i hvert fald, at værdien her er ikke alt for dramatisk stor. Okay, så det her det var i vis forstand de indledende øvelser. Nu er jeg ved at være klar til at føre selve kernebeviset. Og hvad er det egentlig, vi skal vise? Ja, vi skal bevise, at hver gang der er nogen, der kommer med et epsilon, så kan vi finde et delta, sådan så afstanden mellem f af x og g af x prikket sammen og b og c prikket sammen er mindre end epsilon, når x minus a er mindre end delta og x skal selvfølgelig ligge i A, for at det kan give mening. Så, hvordan beviser man sådan noget? Ja, det kører altid på samme måde. Vi siger, givet et epsilon, så skal vi vælge et delta. Og det, der simpelthen følger nu, det er en opskrift på, hvordan jeg har tænkt mig at vælge delta. Så, det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sige først, jeg vælger et delta 1 større end 0. Sådan at f af x minus b er mindre end epsilon divideret med 2 gange normen af c plus 1, når afstanden mellem x og a er mindre end delta 1, og x ligger i a. Så hvad er det, jeg gør her? Ja, for anden gang så bruger jeg, at f af x går mod b, når x går mod a. Det betyder jo, at givet epsilon, så kan jeg finde et delta, hvor det, der plejer at stå her, det er epsilon, og det, der plejer at stå her, det er delta. Men jeg har ikke tænkt mig at gå ind i definitionen af, at f går mod b med det oprindelige epsilon, ikke med det epsilon, jeg arbejder med. Nej, jeg er nødt til at gå ind med et mindre epsilon, og det, jeg har valgt at gøre, det er, at jeg tager epsilon og dividerer med 2 gange normen af c plus 1. Om ikke så længe, så vil det være klart, hvorfor jeg vælger at gøre det på denne her måde. Det er klart, det er måske ikke så nemt at komme op med, at det er smart at gøre det på denne her måde. Men i første omgang, så lad os bare prøve at tjekke, at det her fungerer. Og det vil være relativt nemt at se, når vi er ved at være igennem argumentet. Så jeg streger lige det her ud. Det var bare for at huske mig på, at det var det, der foregik. Så vil jeg gøre det, at nu vælger jeg delta 2 større end 0, sådan at afstanden mellem g af x og c er mindre end epsilon divideret med 2 gange normen af b plus 1, når x minus a er mindre end delta 2, x ligger i a. Så det er ligesom før, jeg vælger at bruge et andet epsilon end det første, der falder en ind, og så får jeg delta 2 ud af det. Og nu er jeg ved at være klar til at forsøge at gøre mit bevis færdig. Ikke? Så hvad er det, vi skal gøre til allersidst? Ja, det der er jo det store målsætning, det er, at vi skal sikre os, at det her kommer til at fungere. Så det jeg skal prøve at gøre, det er, at jeg skal simpelthen prøve at se, om jeg kan finde et passende delta. Og nu er jeg klar til at komme med et bud på, hvad delta skal være. Jeg vil sætte delta
til at være det mindste af de tre tal, jeg har kigget på indtil videre. Det mindste er rho, delta 1 og delta 2. Så min påstand er altså, at blandt de her tre værdier, som jeg har bygget ved hjælp af mine givne informationer, hvis jeg tager det mindste af dem, så kommer det til at passe. Så hvordan undersøger vi det? Jamen, der står jo sådan set heroppe i den her røde kasse, hvad det er, vi skal gøre. Vi skal bare undersøge, at afstanden mellem f af x prikket med g af x og b prikket med c er mindre end epsilon, hvis mine værdier er mindre end delta på den her måde. Så hvis jeg nu har et x, der ligger i a, og som har afstand til a mindre end delta, så har vi jo, så har vi, at f af x prikket med g af x minus b prikket med c er mindre end eller lige med ved hjælp af en af vores beregninger tidligere, den jeg satte en masse farve på, det er mindre end f af x gange g af x minus c, der var lige en streg for meget der, plus f af x minus b gange med c. Og hvad kan vi så gøre ved det her udtryk? Jamen, vi ved jo en hel masse ting, fordi vi har sikret os, at vi var i en situation, hvor x ligger så tæt ved a, at afstanden er mindre end delta. Ikke? Og fordi delta er det mindste af de her tre tal, dem jeg har fanget heroppe, ja, så ved jeg jo faktisk noget om, hvad det er for nogle x'er, vi taler om. Ikke? Fordi det første, jeg ved, det er jo, at når vi kigger på normen af f af x, så er den faktisk højst. Det skal være her mindre end. Den er faktisk højst. Normen af b plus 1. Hvor ved jeg det fra? Jo, det var fordi, jeg sørgede for, at hvis x var mindre end delta væk fra a, så vil normen af f af x være højst normen af b plus 1. Jamen, jeg ved også noget om normen af g af x minus c. Den er højst epsilon divideret med 2 gange normen af b plus 1. Og jeg ved også noget, og hvor ved jeg det fra? Jamen, det er jo fordi mit x er så tæt på a, nemlig højst delta 2 væk fra a. Så derfor på grund af den måde, jeg sørgede for, at mit delta 2 var lavet, så får jeg en værdi, som er højst epsilon divideret med 2 gange normen af b plus 1. Okay, så kommer jeg til det tredje led, hvad er normen af f af x minus b? Ja, det er højst epsilon divideret med 2 gange normen af c plus 1. Og så til sidst, så har jeg normen af c. Så nu begynder det at være rimelig klart, hvad det var, jeg forsøgte på at gøre. Ikke fordi, nu kan vi se, at fordi jeg har valgt de her ting lidt snedigt, så får jeg for det første, de her led, de går ud med hinanden. Ikke? Så der står bare epsilon halve første gang. Og så har vi de to led her. De går jo ikke helt ud med hinanden, men det man kan se, det er, at det tal, der står under brøkstregen, det er større end det tal, der står over brøkstregen. Så det vil sige, samlet set, så når jeg dividerer dem ud med hinanden, så får jeg noget, der er mindre end 1. Ikke? Så det vil sige, at jeg får præcis epsilon halve for det første led, og for det andet led får jeg højst epsilon halve. Så samlet set, så er jeg mindre end epsilon. Og så er jeg færdig. Ikke? Så har jeg netop vist, at jeg kan give et hvilket som helst epsilon, så kan jeg vælge delta, sådan så afstanden mellem f af x prikket på g af x er høj, og b prikket på c er højst epsilon